Nu. Eller du siger til, når du gør lige inden. Jeg optager nu. Hvad fanden? Hvorfor hopper du ind ad døren? Hvorfor du hopper ind i den der? Det er spørgsmålet. He died. Og vi står bare stadig og danser. Lol. Vi er ligeglade. Ikke at det er, hvad han har lyst til. Hvordan skyder jeg egentlig med ham her? Du skal... Er det ikke min bue? Magi. Nå! Det er min magi. Nå ja, og så... Hallo. Vi spiller Castle Crashers. Og det her er den første video. Vi har... Boom! What are you doing? Og fedt. Jeg har en... Jeg har en spade. Yeah. It's my dog. No, I steal it. Nå, jeg har lige stjålet en hund for Oscar. Og Oscar, det er mig. Ja, det er ham der. Boom. Altså, han har valgt en person, som ligner sin egen ret meget. Som I kan se der. Jeg står... Det er ham der alien. Her, Philip. Nå, okay. Nå, vi spiller som sagt Castle Crashers. Og der kommer en lille but. Hallo. Han stjæler en sten. Han stjæler en sten. Nej. Kongen er vildt bange for troldmanden. Nu kommer vi... Og nu sender han os ud for at stoppe ham, selvom han ikke selv kan gøre noget. Nå, men det her... Nej, potato. Og vi har prøvet det før. Ja. Nap. Yeah. It's really easy. Jeg tror, de er døde nu, Philip. Skidt pyt. De skal lide. Han er ikke død, han er lige her. Nej. Ellers prinsesserne. Undskyld. Der ligger en pizza. Nej, men det var den gule prinsesse. Bæh. Bæh. Farvel. Du finder mig aldrig, Oscar. Haha. Jeg kan ikke finde min hund. Man kan ikke se den, den er usynlig. Det var min mad, Oscar. Nej, min. Så er det min pizza. Det er en prinsessehat. Bare skyd mig. Du kan ikke ramme mig. Kom nu. Se, der er en masse døde fyre. Nej, der ligger nogle ben. Der er en arm. Hey, look. Hej. Hør. Hej. Hej. Yeah. Yeah. Jeg kan godt lide, at de bare sådan går ned ad trappen. Det er meningen. Ellers vil vi jo ikke kaste dem ned ad trappen, vel? Der står, man ikke kan købe en pengesæk.
råd, Philip. Yeah. I get one piece of cake. Nej, du fandt One Piece, den legendariske sørøverskat. Philip. Nej. Deathmatch. Who's the winner? Yeah. Jeg står på den forkerte vej. Jeg står på det sådan. Du døde sådan. Nej, jeg ligger herover. Ja. Pileangreb. Ja. Jeg løber. Jeg er en tyv. De kan ikke finde mig. Jeg sidder oppe i træet. Du skal ikke slå til mig. Jeg huggede lige hovedet af en. Jeg huggede hovederne af 2 på en gang. Lige før. Hey, du er en tyv. Du skal dø. Nej, hej. Kylling! Du skal også altid stjæle dem, jeg banker, var. Se, det er mig. Det er min bror. Og nu dræber du ham. Nu dræber jeg også min bror. Se! Ja. Nu dræber du min tvilling. Og nu eksploderede du ham. Se! Min kylling. Nå. Nej, min bror gav mig et stykke kylling, da han døde. Det var da sødt af ham. Ja. Godt. Det ved jeg ikke. Jeg blev skudt ind i det, så det blev mast. Ja. XP-maskine. Ja. Og det er mig, der får den. Lol. Stadig XP-maskine. Han er blevet usynlig. Kom nu, Philip. Du skal ikke skyde efter min hund. Hey, se! Der er han. Der skal være nogle flere piger. Sådan. Prøv lige at se ham. Han står og presser på pikken af folk og puster ind i hans sår. Har du allerede brugt din potion? Nej. Oscar. Det havde jeg ikke. Det kan godt være, at du ikke har brugt en potion. Men du kan selv se på min hund, den rækker tungen til dig. Se, blæ. Blæ. Du må ikke skide den. Ah. Ad, jeg fandt et æble i græsset. Skal jeg spise det? Min hund får det. Du spiste det før min hund. Se, der er en ged.
Jeg gider altid at være så store. Frygt mig som ged. Ah! Jeg var lige ved at blive kørt ned. Løb! Den skyder med bomber. Idder! Men hey, se en XP-maskine. Au. Jeg står der stadig. Au, han kørte mig ned. Den er så død, når jeg kommer. Dø, maskine. Nej. Se lige, jeg skadede 900, stod der. Hey, jeg vil have noget æble. 999 faktisk. Yeah. Vent på mig. Du er en cheater. Det er fordi, du altid spiser cheese. Cheesecake. Man kan tydeligt se Oscars ansigt. Også selvom det er lidt grimt. Men jeg har gjort sådan, så man ikke kan se mit. I må ikke genkende mig. Hvad er det kirsebærtræ? Og fedt. Jeg smutter, ses. Jeg hopper, men jeg kan ikke gå. Ad. Nå, han kastede mig lige ind i 2 af sine venner. Næh. Hvis du slår mig, får man med den her beskillet. Hvis man slår mig, så prøver jeg at hugge hovedet af dem. Se, jeg huggede hovedet af ham. Den, nå. Jeg troede lige, jeg fik en souvenir, men det gjorde jeg åbenbart ikke. Bang! Det var en god nat. Han sover. Ja. En god nat søvn om dagen. Du kan ikke ramme mig. Prøv. Haha. Hey, level up. Level 3. Ved du hvad, Oscar? Du kan få ham her. Superangreb. Det er mit specialangreb. Det er det her. Ja. Yeah. Er det ikke sejt? Bang! Nå ja, vi vil lige sige, at det her ikke er nogle af de første mænd, man får. Det her er sådan nogle specialmænd. Her, som man får, når man klarer spillet. Dø, så. Som man kan være heldig at få, når man klarer spillet. Jeg vil have ham her. Nå, han er død. Hey, nej Oscar, når man er ham her, kan man ikke få et nyt våben. Når man er ham der, så kan man ikke få et nyt våben. Hvad med nederen? Det er glemt. Ha, det burde jeg have fortalt dig. Prøv lige at se. Ser den ikke bare nem ud? Pis. Ad, han har en dør bagpå. Hvor klapt. Se. Prøv lige at se den. Den der prinsesse, der er orange. Hun er dumt bundet. Hun kan ikke se noget. Der er faktisk 2 prinsesser, der er orange. Nå nej, den anden er rød. Den man får. Au, han slog mig. Haha, så får du betalt. Så kan du lære det. Hey, hold jer væk. Superangreb. En masse pile, der kun skader en. Så kan han lære det. Hvad synes du, superangreb? Haha. Dø, dørmand. Au, han slog mig, og nu fladmæser han mig. Jeg sidder nede i jorden. Hej med jer. Au. Hasse. Jeg fik 1 i skader, og du fik 12. Jeg slog status på. Løb. Det var tæt på. Ja. Løb. Au. Og pis, de bortfører prinsesserne.
Bortset fra hende her. Hun er bare en... Au, jeg sidder stadig i jorden. Yeah. Au. Oscar. Giv mig hjertemassage. Hvad? Er du død? Ja. Som du kan se, jeg står... Drik din potion. Drik din potion først. Jeg havde godt nok ikke set, hvor liv jeg havde. Oh my god. Nada! Jeg er lige ved at dø igen, Oscar. Bliver jeg ramt en gang, så er jeg død. Haha, dø. Hvad er jeg henne? Lol, han dræbte han ramte en af sine egne med pigge. Men bliver jeg ramt en gang igen, så er jeg død. Oscar. Du klarer bossen, jeg klarer ham her. Hvor han så end blev af. Jeg sidder nede i jorden. Jeg dør, hvis jeg bliver ramt igen. Løb! Så dør dog, så fedt. Oscar, jeg er ved at dø igen. Ups. Løb! Ad, han bøvser. Han er dårlig i ånden. Det er faktisk bare klart, at han er ånden. Fedt, jeg er fuld liv igen. Oscar, jeg er fuld liv igen. Der er ikke noget at frygte. Og får man virkelig fuld liv igen? Ja, når man jeg dræbte ham. Au, det gjorde ondt. Nå, jeg døde ikke. Jeg tager den her side. Fint. Yeah. Det er min side. Du kan tage den. Anis! Min prinsesse! Åh nej. Det er snyd, du har fuld liv. Jeg skulle have gemt den potion. Vi rammer jo ikke engang. Au. Så kan du lære det. Jeg er død. Vi er enige om det. Så er jeg stats. Kom nu, Philip. Kys hende. Det gider jeg ikke. Og pis. Ad. Se, selv hunden kigger væk. Og så står den og rækker tungen. Ja, og fjenderne, de står bare der sådan og kigger sådan. Oh ja, oh ja. Der står du i level 1, Oscar. Hvad? Neon Life level 1. Nå, player 1. R, T og B. Nå, så nu kan jeg skyde med små kugler. Fedt. Jeg vil være stærkere. Lad os gå den her vej. Prøv lige at høre. Et træ. Det var et æbletræ. Philip. Hvad er B egentlig? Det er der, hvor man skyder med pile. Au. Fedt. En dinosaur. Au. Nu er det mig, der er på dinosauren. Det ligner det ikke. Au. Det må gøre ondt. Ja. Jeg vil slå mere. Prøv lige at se der sådan. Løb. I got the money. I hate you. I went away. Min dinosaur. Oh yeah. Au. Min dinosaur. Min dinosaur. Philip, jeg skulle have haft den kylling. Kylling. Au. Træfug.
Nah. Au. Yeah. I'm gonna eat you. Au. Det er min dinosaur. Min dinosaur. Ah. Dinosauren brænder. Dinosaur. Min penge. Du tager pengene, jeg tager med. Run away. Come. I hate thieves. I'm a thief. Nej, Jan. Nej, Jan. Ja, der står Jan plante 8. Det er mig, der er på den. Lad være med at banke mig. You got a new sword. Hey, prøv lige at høre musikken, når den her gør sådan her. Philip, jeg har mere brug for liv, end du har. Det lyder faktisk godt, den slapper munden sammen. Her. Jeg vil godt have kæledyr. Nå. Yay. Ad, du fik en pingvin. Hey, den kommer med mad til dig, men fjenden spiste det. Ha, så kan du lære det. X eller Y. Someone steal my dinosaur. It's my dinosaur. Au. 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 Nej, det er min. Super specialangreb. Boomerang. Yeah. Dinosaur. En dinosaur. It's my hobby to kill this one. Hey, prøv lige at høre musikken. Og så når jeg putter den her på. Oh my god. Se, der er en tyv. Hvem har stjålet min dinosaur den her gang? Oh my god, det er en tyv. Den er ung. Hey, det er min bror. Han gav mig penge. Den skider mig i hovedet. Censureret. Censureret. Men vi må ikke se, hvem det er. Jeg har fundet en kødhammer. Au. Jeg kan fjerne våben. Den eneste grund til, at du kan lave magi, er fordi du har den der. Sejrstands! Jeg er død. Philip! Og pis! Give me hjertemassage. Jeg gav dig hurtigt hjertemassage, det vil sige, at du dør lige om lidt. Ad, jeg er død. Bare giv mig hurtigt hjertemassage. Bare dø, Oscar, dø, Oscar. Nå, du huggede hovedet af ham, i stedet for at dø. Jeg kunne ellers have gennemlevet. Jeg vil op. Ad. Den skid mig i hovedet.
Nej, jeg er helt brun nu. Et kæledyr. Det gider jeg sgu ikke have. Yeah. Det er dårligt. På vejen til det for hurtigere end vand. Hey Philip. Ja. Men vi har også de kæledyr, som man har i andre game. Ja. Har man? Men vi snyder ikke. Kun lidt. Jeg vil ikke snyde. Jeg vil gerne skyde. Vil du gerne skyde folk? Ja. Din skyder. Hey, prøv at se. En nullermand. Faktisk er det en trold. Det er en nullermand. Sådan er det bare. Så kalder vi det en trold. Nej, en nullermand. Dø, nullermand. Nullermanden døde. Den gav penge til mig. Se, en nullermand. Der er et kæledyr. Man skal bruge en bombe til at ødelægge det. Ja. Nullermand. What? Hvad sker Wow. der? Du satte den afsted, som om den var en raket. No, I gonna take it. Det er bare en pind, Philip. Hvad for et... Du tog en ting herom, Oscar. Hvor er du ond. Hvad? Om bag muren tog du et sværd. Som jeg Det var kunne... bare en pind. Den er sindssygt dårlig. Nej, om bag muren, Oscar. Der løb du op. Der er der et super secret sværd. Er det nøglesværet? Nej. Hvor er nøglesværet egentlig henne? Ah! Jeg vil tilbage og hente mine dinosaurer. Nej, Philip. Yeah. Det kan man alligevel ikke. Vent, jeg skal også have nogle penge. Tag dem. Nej, røv. Du generer mig. Han pruttede. De vasker tøj. Philip! Help me! Ah! Jeg dør! Jeg vil hente mine dinosaurer. Philip, der var noget græs. Der er sikkert mad i. Jeg vil hente mine dinosaurer. Nå. Philip, der er græs. Der var græs, Philip. Der er mad i. Jeg dør. Så skynd dig hen og leve mig op. Nej. Jeg vil have pengene. Hvordan kunne du gå helt derop? Haha. Jeg løber. Philip, der er græs. Der. Philip, Hvor? græs. Sådan der. Dø, bror. Kom nu, Philip. Løb hen og lev mig op. Hurtigt. Nej, så kan du give mig hurtigere hjertemassage bagefter. Langsommere. Philip, hen og giv mig hjertemassage. Dø, tyv. Jeg ser ikke noget. Oh my god. Hvad sker der? Haha. Tak, fugl. Jeg trænger mere til mad. Det er en kæmpe nullermand. Der er vist nogen, der har glemt at støve af i den der garage, var? Eller hvad det nu er. Og så prutter den nullermand ud af håret. Hvor fanden er jeg henne? Okay. Hey Oscar, du må gerne tage maden i kisten. Okay, vi snyder. Sådan er det bare. Level 5. Nej. Nullermænd. Det hedder ikke level 5. Det hedder nullermænd. Vent, nullermand. Jeg vil banke dig. Den har skelet, den der. Vent. Lad os se alle dyrene komme løbende. En fed kanin. Som der løber. Hey, prøv lige at se en fed kanin. Fed, tyk, hvid kanin. Nej, vent. Lad os se, hvad der kommer. Hallo? Kommer du? Nå, han kommer ikke.
Han siger bare store lyde. Du brænder. Det skulle da også stoppe at løbe ind i et lejrebål. Det lagde jeg ikke mærke til. Ad, en kæmpe nullermand. Der bløder ud af øjet. Hey, prøv lige at se bambierne. Au. Jeg skulle lige til at sige brystvorterne. Prøv lige at se brystvorterne. 3, 2, 1, følg efter bambien. Yeah. Prøv lige at se, hvad jeg kan. Jeg kan gøre sådan her. Der kommer lort ud af mine, Oscar. Kommer der lort ud af din? Ja. Hey, vi må ikke dø nu, Oscar. Oscar, hvis vi dør, skal vi ikke leve op igen. Det ved jeg. Det er bare ret svært, fordi man ikke skader sig alt meget. Jamen, Oscar. I vandet, ikke? Hvad sagde du? I vandet, så dør man. Nej, Så kan man ikke leve op. det kan man så heller ikke her. Au. Jeg vil hen til ham. Jeg kommer bare sådan løbende lidt bagefter. Ja, yeah. Det var pisse, du har fået en hej. Jeg skal også have noget mad. Jeg har mindst liv. Jeg har ikke lagt mærke til, Philip. Hey, nej! Pas på, en hej. Ja, en hej. Flagermus. Faktisk bare et slag på flagermusen på i vand. Au. Jeg kan ikke lige spille flagermus. Nam nam. Og pis. Det er en gork. Hvad er det? Det er en gork. En gork? Hey, der er en træstamme til dig. Jeg kan ikke nå på vat på den. Ad, den græder. Så græder alle bare her, når de dør. Det er fordi, at du er ond. Hey, prøv lige at se, det er den lille fede kanin. Igen. Den løber hen ved 20'erne. Hvis I kigger op, og hvis I kigger op øverst, så kan I se en lille fed kanin, der løb væk fra den. Pas på! Ad, den frø! Au! Nu græder den. Du kan ikke nå det. Mad. Min træstamme! Min træstamme, jeg endelig er det din tur til det. Au! Au! Jeg vil have min træstamme! Yeah! En guldfisk! En haj! Au! En guldfisk, en haj, det skulle da ligegyldigt. Og skidt pyt! Det er jeg ikke. Au! Men det er du snart. Hvorfor dræber I hinanden? Er I ikke venner? Nej, løb! Ad, hvor klamme. Klammo. En guldfisk! Au. Jeg ramte en sten. Jeg skal have mad nu. Du får noget mad, når du har klaret den der. Skal jeg huske. Der kommer noget mad lige efter den der. Det gør det altid.
Look! Food! Foodie! Det er foodet! Ad! Haha! Fooden! Nå, det er bare kongen. Okay, hvad er det? Det ved jeg ikke. En sakattefisk. Nej. Jo, det er en kattefisk, og så rider der en panda på den. Fiskekat. Og der rider en panda på den. Nu vil den banke mig. Den vil banke mig. Den vej. Ad. Den er bare slap. Den bøvser. Hey, og i baggrunden kan vi se, at de lader kanonen og rammer den i hovedet. Og så lidt efter besvimer den. Den vil banke mig. Ja, Philip. Hvad? Vil du med? Den tager vi efter videoen. Og i baggrunden kan vi se, at kanonen bliver loadet, og kongen er totalt vildt bange for en hårbolle. Men det finder vi ud af senere i spillet. Hvis I kigger på fisken, så er den ret sur. Eller hvad det nu er, man kan kalde den. Se, der rider en panda på den. Nu svømmer den. Hej hej. Hej hej. Loppe, loppe, loppe. Bang! Au! Super boomerang! Jeg ikke har fundet endnu. Hvordan kan det være, at du ikke har fundet den endnu? Det er fordi, jeg fandt den i et andet spil. Nå. Jeg fandt den i Minecraft. Eller Magicar. Philip, hvor finder man den egentlig? Hvad? Hvor man finder den? Ja, boomerang. Finder man i den der, hvor fuglen skider. Løb! Hvor fuglen gør hvad? Skider i hovedet på dig. Er det der? Ja, nogle gange er man heldig. Og hvis I kigger til højre, så er fisken besvimet. Jeg dræber den alligevel. Nu synker pandaen. Åh nej. Han kører mig ned. Kongen kører mig ned. Jeg er den eneste, der er levende her. Dumme panda. Dumme panda. Du kan lige få 4. Ja, man skal. What are you doing? Vi skal lige besøge min fætter. Hvad fanden laver du, Oscar? Det ved jeg ikke. Bang! Haha! Forsvind, boomerang! Nu kan Jeg vil gerne lige have dit kæledyr. Det var sådan... Farvel, boomerang. Jeg ser dig aldrig mere. Haha! Løb! Nå, pis. Philip, jeg vil gerne lige have et nyt kæledyr. Okay, vi snyder. Blacksmith. Ikke kan passe. Look. Hey, se, det er jo Angry Birds. Ja. Der er en masse kyllinger for Angry Birds. Nej!
Det er min giraf. Nej. Hvor er du fjollet. Så vil Også. jeg hellere have den der drage. Hvad for en drage? Den der er lige over mit hoved. Det er en drage. Kan du ikke se, den flyver? Det er en frø. Nå, så er det en dinosaur. Det der er en frø, Oscar. Det der er en frø. Det der er en ting. Det der er også en ting. Ham der er sur. Ham der er tosset. Ham der... Det ved jeg ikke noget om. Ja, ham der ved jeg heller ikke noget om. Ham der, han er tosset. Eller han har set for mange gyserfilm, ikke? Ja, og ham her, han er stadig et æg. Han er ikke klikket endnu. Nej. Har jeg aldrig set Skylander? Ham der med øjet. Og ikke hovedet. Nå ja. Vi fangede ham. Sit øje igen. Så kan han lære det. Vi stjal hans øje. Med. Hvad gør kyllingen egentlig? Kylling. Inkrarasør. Din streng. Defense og agility. Det er sådan. Den regenererer mit live. Nej, Jeg men kan våben. det skal jeg også. Haha. Hvad? Man skal være i level 1 for at få det. Jeg kan ikke få det. Oh my god. Jeg er man skal være level 5 for at få det her, Oscar. Jeg er level 4. Du snyder. No, I'm not a cheater. Det er det nøglesværet, ikke? Ja. Og jeg har fundet Det er det. økologiske varer. Nej, jeg vil have den her. Haha. Nå, lige meget. Kom nu. Nej, jeg skal have et nyt våben. Level 10. Dysvær. Ninja. Jeg er sgu ikke en skid. Det her er det bedste våben. Eller det her er det bedste våben, jeg kender. Hvorfor sejt? Og det her er det nytteløse våben, jeg kender. Det samme her. Og det der er et grillspyd. Ses! Jeg løber våde fodspor til dig. Nej! Du må ikke overhale mig. Haha, jeg kom ud. Se kongen. Hey, konge! Kongen han går bare rundt sådan der er ild i mig. Jeg skal jo ikke prøve at skubbe ham ind i ilden. Come this way. Oh my. Wow, Oscar. Jeg kan kaste med knive. Kan du? Ja. Hvordan? Prøv lige at se. Den vender sig, den vender sig, den vender sig. Ham der lægger sig ned igen. Hvordan kaster du med knive? Det er mit nye magi. Nå, ligesom jeg kan skyde med den her. Ja, den store stråle skader nu mere, Oscar. Så den store stråle skader mere, så jeg ved ikke helt. Den store stråle. Faktisk skader de lige meget. Prøv den store. Nå, 17 og 7, Oscar, der er altså lidt forskel. Den bruger også mindre magi. Ja. Se, det er mig. Jeg har lige fået løn. Pis, nu forsvandt min løn. Prøv lige at se. Du skal have en stor tissemand, tror jeg nok, der står på skridt. Nå, videre. Nej. Du skal bruge et horn, så kommer der et kæledyr ud. Det er en ørn. Nej. Det er en tidsmand. En stor en i Ørn, det. som overhovedet ikke giver mening. Den angriber faldende fjender. Og samler mad. Den angriber faldende fjender. Og samler mad. Det forstår jeg godt, Oscar. Hvis der er nogen, der vælter. Ikke? Jamen, det er ikke på den måde. Nogen, der falder ned fra himlen. Nej. Folk, der falder. Sikkel, sikkel. Sikkel. Hey, Oscar. Du kender godt sådan en sikkel, ikke? Sådan en, man bruger til at
at hugge græs med, ikke? Det. Nå, Man bruger til... Altså de der ligner en halvmåne. Oscar, jeg har en. I virkeligheden? Nej, prøv lige at kigge på min person. Jeg prøver at klippe græsset. Lad os prøve at komme. Hey, se. Det er en disco-panda. Nå, pis. Han står på diskoteket. Han står og danser regndans. Sigel! Hvad? Det er snyd. Han kan lave en tornado. Derfor skal han dø. Piu. Løb! Han er efter mig! Jeg står og angriber den forkerte fjende, og fjenden er allerede død. Let's kill him! I kan ikke opdage mig. Jeg smutter, ses. Sigel! Au. Lad være med at skyde efter mig. Attack! Au. Dumme forvoksede pandaer. Jeg fik ham ud af hans stims. Og jeg smed pile efter ham. Pile! Har du allerede brugt 2 potions? Jamen, de bruger sig selv, hvis man dør. Jeg har brugt 0, Oscar. Så, her. Philip, de bruger sig selv, hvis man dør. Og hvad så? Jeg døde pænt mange gange. Det er jeg ikke. Jeg har ikke engang død 1 gang. Jeg stinker. Nej, der kommer prut op fra mig. Jeg beholder ham her. Stinken forfølger mig. Løb! Sigler! Dø, grimme store dimser. Au. Au. Jeg har lige lært den ligge. En ting, man skal ikke hoppe, når der er de der. Så river de en i luften. Min elsten! Oscar, det var mig, der skulle have den. Hvorfor? Jeg havde lige kæmpet fjenden helt alene. Og så stjæler du min elsten. Vent, lad mig. Vi smadrer dem på afstand, Oscar. Vi smadrer dem på afstand. Sådan, jeg har allerede dræbt en. Jeg vil have pengene. Yeah. Der er en penge der. Eller... Nå ja. Du huggede en tode af. Hvad har pandaen nogensinde gjort dig, Oscar? Slået mig. Nej. Sandwich. Vi skal bruge en sandwich. Skidt pyt. Der. Du må gerne få en sandwich. Jeg vil kravle op. Der er en flagermus. Nej, det er en prinsesse. Og 2 med regnkåber. Sigel. Hey, prøv lige at se, der er en af de der mærkelige frøer i baggrunden. Se de der op om mit hoved. Der er en frø. Og Philip, du skal nok snart bruge en potion.
Det behøver jeg ikke. Jeg bruger den automatisk. Det er ikke sikkert. Jo. Det er ikke altid, den gør det. Jo, nu mindre du er død. Nu mindre den ene er død, så bruger... Når man er subplayer. Hey, prøv at se frøen. Den smutter. Nå, den smuttede. Nu kommer der slim. Oh my god, det er en slime fra Minecraft. Nej, vi er blevet invaderet af Minecraft slimes. Kaste med dem. Man kan kaste med dem. Kan man? Se her. Splat. Splat. Jeg hader slim. Hey, prøv lige at se her. Jeg rammer noget, som ikke er der. Det er slimene, de er kommet tilbage fra det henside. Henside. Du fik lige fuld liv. Boomerang! Nu er de besvimet. Jeg ved, hvordan man kan få dem til at lave blokker. Man skal bare slå dem, mens de er i luften. Nej, nu kommer der en flagmus, der skider. Se der, det er den. Ad, puppe. Det stinker så meget, og nu vil den slikke os. Den lyder mere som en kat end en flagmus. Måske det er en flowerkat. Den er jo lidt forstoppet. Løb. Men jeg kan ikke tåle lort. OMG, jeg skader meget på den. Jeg skader også 10. Det var den, der skadede meget. Vi dræbte den. Se, der er et kæledyr. Jeg gider ikke have det. Kæledyr? Hvad fanden laver han? Han følger efter mig. Jeg fandt den, Oscar.
Nå, men. Så er det vist også tid til at sige farvel for i dag. Nå. Tak fordi I så med, og vi ses nok til næste episode snart. Hej hej.